traditioner som pladesmede i Østtyskland. Det siges om ham, at grunden til, at folk slår sig på ham, når de rammer ham, er, at hans far fik indopereret en metalplade i panden på ham, da han var barn. Så sig goddag til, mine damer og herrer, Anton, der Kaiser Knaldknas Kopfknauser. Og i det røde hjørne, der har vi med 175 cm og en vægt på 82, Fat Bastard Machine. Min Machine, they never see me coming, trænet med Bobi i brasilianske ødemarker, Biden Blooded Adventure, blev tævet bambuskæbe hele sin barndom, milf-shacking i Magalhães, lever for at købe en ringgryde, synes selv det er fedt, at man kan bestille sejre om sig selv, Michael Machine Jeg sidder ret udmærket. En gang til, så er han nede. Jeg så gerne, at han holdt brænden lidt højere op. Ellers så er det meget åbent. Lidt for åben, men Anton har kondition til det. Han skal nok gøre det. Husk de 4 slag, Mikkel. 4 slag, 4 slag, 4 slag. Fire slag, Mikkel. Sådan. Ja, sådan er det. Og så væk. lige højere, når han kommer. Højre. Venstre højre, Mikkel og Bygge.